det vidste jeg også. Ja. Hej, hej. Så. Nu er de her. Er de her? Hold da. Det var hurtigt, hva'? Kære venner, det er mig en stor glæde at kunne fortælle jer, at Tusse er oprigtig ked af sin opførsel. Og han har lovet at opgive motorkørsel for altid. Nej, det er rigtig flot, Tusse. Gode nyheder. Ja, det er det. Ja, nu mangler der kun én ting. Nu skal du fortælle dine venner, at du vil opgive motorkørsel for altid.